Ja, velkommen til. Vi skal nu lave vores interviews. Og det første offer, som vi har fundet ude på gaden, det er Congo Erik nede fra Femeren. Vi må høre, hvordan byrødderne synes om det her valg. Nå, Congo Erik, hvad har du at sige til det her valg? Stemmer du overhovedet? For det første vil jeg godt sige tak, fordi du inviterede mig. Det er jeg kraftedeme glad for, at man får lov til at sige, hvad man vil en gang imellem. Det er sgu ikke for ofte, man får lov til det. Og så vil jeg også godt sige, jeg synes sgu det er fedt, at du interviewer mig med en cykelpumpe. Fordi at det er ikke hver dag, man bliver interviewet. Og bare at blive interviewet med en cykelpumpe, det er sgu da bedre, end at blive slået i hovedet med en knibbel. Ikke også? Hvad synes du om byrådet, som det er nu? Synes du, det er godt eller dårligt? Jeg har aldrig smag til lort, mand. Det er en ting efter den anden, og den tredje ting efter den fjerde. Jeg ved aldrig nogensinde, hvor jeg har en skid. Jeg kender ikke nogen af dem. Jeg aner ikke, hvad det vil. De sidder bare og skovler kassen ind. Det er stensikker, mand. Og det har de gjort i årevis, mand. Og det holde ud, mand. Og de gennemfører aldrig en skid af, hvad de siger, mand. Du kan rende mig i røven, kan du. Jeg stemmer ikke en skid på noget som helst. Og jeg lover dig for, at hvis det er mig, der nogensinde får mulighed for at komme rundt til det byråd der, mand, så kan jeg satan nede med siler. Så skulle de få på hakkeren hele bundet, mand. Hele bundet for på hakkeren, mand. Og sådan er det bare. Det kan jeg godt love dig for. Og Congo, hvis nu du selv fik en mulighed for at vælge, hvem du skulle stemme på, og hvad det parti skulle være, hvad vil du så sige til det? Hvis jeg skulle stemme på nogen, som du spørger om der, ikke også? Hvis jeg skulle stemme på nogen, som du spørger om der, ikke også? Så vil jeg sige, stem på ståldrengen, der står nede i havnen. Ståldrengen, han ved kraftigt med, hvad det drejer sig om. Han flytter sig ikke ud af stedet. Han er til at stole på. Og han svarer aldrig nogensinde igen. Det kan jeg kraftigt med godt lide. Så jeg stemmer på ståldrengen. Jeg ved ikke, om han stiller op til valget, men hvis han stiller op, så skulle han stille op på havnefronten. Havnefronten, det skulle kraftigt med være det nye parti i den her by. Havnefronten. Men nu kan jeg godt love dig, at jeg stemmer på dig, mand. Du er kraftig med gutter, mand. Og så gav du også en bajer forleden dag. Det kan jeg godt huske, Lasse. Det er fandme godt. Og vi siger tak til Congo. Det er rart at høre, hvad en af byrødderne de siger. Han har trods alt boet her hele sit liv.